Manderhams Sprogskole på Jagtstue. Ej, der er jo ikke noget bedre end en kold sommersby i gode veninders selskab. Aha. Bla bla bla. Husk at rage på hendes patter, før du knipper hende. Vil du have en drink til? Rigtig kvinde stopper med at drikke, før det kan mærkes. I'm not a slutty hoe. Jeg elsker at nyde en guldøl med gutterne. Og luk så skuffen, kælling. Okay. Fordømt. Han er en af de der playboys. Men der er også plads til kvinden i mit liv. Så længe hun spreder benene, når det passer mig, og smutter, når jeg skal knalde brækker. Han er jo en romantisk fyr. Skål, skat. Skål, smukke. Sikke et let offer. Hun lægger i min seng, gennemknaldet, om under 2 timer. Husk, hvad man ikke har i munden, kan man få på knagen. Manderhams aften gør godt. Kom til Manderhams aften på Sejle. Der vil være øl, fisse og hornmusik natten lang. Til alle drenge, kom som den mand du er, og kvinder, frem med patterne. Den lokale grisepusher stiller op i gården, og der vil være mulighed for at købe hotdogs og andet gris. Lækre kællinger vil servere øl, og der vil være luderstemning på dansegulvet. Kvinder, der er nære med fissen, skal blive hjemme ved kødgryderne. Sæt kryds i kalenderen den 26. i november og kom liderlig og våd.